Hej, vandmand! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vandmand, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, så vil jeg altid anbefale dig også at se dit måne- og ascendanttegn. For nogle måneder vil de altså passe bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi der er mange energier. Omkring dig i den her måned, der ser jeg virkelig en healingsfornemmelse. Altså det er nærmest som om, at ting... der ikke fungerede før, det virker nu. Ting, du ikke altså, lykkes med, eller kunne komme i mål med tidligere, det kommer du altså i mål med nu. Drømme, der går i opfyldelse, energier, og hvad hedder det, de her gamle, sårede følelser, som altså har lagt lidt et tykt lag uden på dig, for at du har kunne beskytte dig. Det kan du også smide, fordi nu mærker du virkelig, hvordan at energierne nærmest har vendt 180 grader, og hvordan at universet hjælper dig med at mærke den her jordbundethed, selvtillid og hjælper dig med at blive helet indenfra og ud. Det er måneden, hvor du er lidt jagttagende. Kan det nu også være rigtigt? Tør jeg nu også at tro på? Er det muligt for mig? Og selvfølgelig er det det. Men det er okay at være lidt på afstandstagende. Ikke fordi du ikke er glad, men fordi, kan det nu at være rigtigt, at al den overflod kommer til mig? Kan det være rigtigt, at jeg er så heldig at opnå det, jeg altid har drømt om? Og det er det. Der er virkelig fokus, altså, og du er virkelig, altså jeg har næsten lyst til at sige, at du observerer, nærmest mere dit liv her i marts måned, end du nyder det. Fordi det er næsten ligesom et barn, der har tabt gæben. Altså, det er lidt den følelse, som jeg får. Så husk nu at være i det. Husk nu at nyde det. Fordi hvis du bliver stående passivt og kigger med gabende kæbe, så risikerer du, at det er forbi, inden du overhovedet har nået at være en del af det. Jeg håber, det giver mening. Men du har fået den hængte mand, og den hængte mand handler om at have siddet fast i en situation i ubærligt lang tid. Der er ligesom ikke rigtig... Du har ikke rigtig kunne finde ud af at komme ned, eller komme ud af en vis situation, eller komme ind i en vis situation. Du har ikke rigtig vidst, hvordan du har skulle spille din kort. Men jeg ser altså, det er passé. Jeg ser altså, det er en gammel energi, at nu er du fri. Men den hængte mand kommer bare og bekræfter, hvad du allerede har været igennem. Så har du fået 4 bærer, som handler om at hvile. Det handler om at restituere. Det handler om at se de muligheder, som der bliver stillet over for en. Apropos det her med den gabende kæbe. Husker du at være til stede i nuet? Lytter du til den ros og anerkendelse, som kommer til dig udefra? Og tager du den til dig? Det handler om at række ud efter det, der bliver tilbudt, hvis det føles rigtigt.
og så handler det altså rigtig meget om at være passioneret. Og du er virkelig passioneret. Altså, jeg er næsten nødt til at sige, at du er så passioneret, at det gør ondt. Og det kan du ikke rigtig finde ud af at manøvrere rundt i. Men du er i den her transformation. Altså, der sker altså noget nyt i dit liv. Og glæden fosser ind i dit liv. Og jeg mener virkelig fosser. Hvis ikke du kan mærke det nu, så er det fordi, vi ikke er gået i gang med marts måned. Og måske det allerede er startet for dig her i slutningen af februar. Men alt det gamle, al den gamle energi, den bliver nærmest vasket væk. Og så står du altså i den her transformation, i det her nye skift, hvor glæde virkelig får lov til at fylde fra top til tå. Jeg har næsten lyst til at sige, at du er lamslået. Du ved ikke helt, hvordan du skal navigere i det, men jeg spring nu ud i det. Altså, det er så smukt, og det er så rent. Og du har også fået stjernen, og stjernen kommer med et ønske. Så hvad er det, du gerne vil opnå? Hvad har du altid drømt om at opnå? For det er muligt nu. Når glæde, lykke, harmoni, positivitet, power, energi i alt almindelighed, god energi, altså det her med at være frisk og veludvilet, når alt det er til rådighed, plus lidt ekstra, hvordan vil du så spille din kort? Fordi stjernen kommer altså og giver dig en mulighed, en enestående mulighed for at få et ønske opfyldt. Og særligt noget, der rammer dig følelsesmæssigt. Så er det et barn, ønskebarn? Er det et bryllup? Er det at nå din 100 års fødselsdag? Er det at komme til månen? Altså, hvad er det? Men gør det klart, fordi det er rent faktisk muligt at opnå. Og det er også sådan, at du står i et andet lys, end du plejer. Altså, det er... der er nogen, der har vist et eksempel for dig. Altså... der er nogen, der shiner på dig, og det får dig til at shine den her positive dominoeffekt. Og det booster du altså videre. Så er der noget med kreativitet, for du er enormt kreativ her i marts måned. Og uanset om det handler om at tegne, eller samle et puslespil, eller... lave Lego med dine børn, eller gå ud i naturen og bygge en iglo, skulle jeg til at sige, nu er det ikke lige vejret til det, men at bygge noget i træ, eller så få det gjort, fordi jo mere du leger, og jo mere kreativ du er, jo mere sker der altså inde i dig positivt. Den her blomstring. Og så får jeg altså noget med regnskaber og noget med noget papir ind. Så sidder du med nogle regnskaber på arbejdet, så gå dem lige igennem en ekstra gang. For jeg har altså lyst til at sige, at der er en fejl. Eller der er noget, du har overset. For jeg ser en bar plet. Det er meget specifikt, så tag det, hvis du kan bruge det. Måske du mangler nogle penge for at kunne udfylde det her hul. Det kan være det betyder. Nu, jeg ser jo tingene meget i billeder og symboler. Hvad har jeg ellers
at vride ud af al den lækre energi for marts måned. Jamen jeg tror egentlig, jeg vil afslutte den med at sige, at du bare skal ud og shine. Lad være med at stå og måbe for lang tid, altså over, at det her det sker for dig. For selvfølgelig sker det for dig. Hvem skulle det ellers ske for? Åbn dit hjerte, åbn dine arme og sig ja! Yeah! Og tag imod, altså. Og så giv lidt igen den anden vej. Fordi det skaber altså bare den her positive udvikling. Det aller sidste kort, jeg har til dig, det er hvilken krystal, som du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået en akvamarin. Guddommelig livsformål. Stol på tegnene og din indre vejledning, som vil føre dig mod tilfredshed. Døb. Kom så. Den skal lige... Der! Akvamarin. Der kom den. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vandmand. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk marts måned. Del, like og kommenter endelig mit opslag. Smid mig en besked, hvis du ønsker en personlig læsning. Og ellers ses vi i næste måned til endnu en læsning. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hej hej.